navn er Danny. Jeg arbejder med al kommunikation mellem CB Svendsen og vores produktionsvirksomheder i Polen og Litauen. Jeg har været i CB Svendsen i 14 år. Det at have været i CB Svendsen i 14 år er noget af en rejse. Det spændende er jo, at man ligesom kan komme rundt mellem de forskellige afdelinger herude. Jeg har startet i produktionen og har været i service og har været i mekanisk produktion og har også haft stiftet lidt bekendtskab med noget indkøb. Og det gør, at man, selvom man har været her i 14 år, så er det mange forskellige ting, man får lov at prøve herude, og det gør jo tiden meget spændende. Jeg hedder Jesper, og jeg er udviklingsingeniør her hos CB Svendsen, og jeg har været her i snart 6 år. Jeg er Jane Kortal. Jeg har været ansat hos CBS i 3 måneder, og jeg er elektronikmontrice inde i produktionen. Det at være ny hos CBS sammen med en masse gamle garvede kollegaer, det synes jeg er fantastisk. Fordi jeg lærer enormt meget, får en masse corporate tricks, og vi har det bare godt, at de har taget rigtig godt imod mig. De er altid villige til at hjælpe mig, og jeg er en rigtig spørgehjørne, og det er der også tid til at være. Så det synes jeg har været rigtig fint. En ting, som jeg synes er rigtig lækkert herude, det er, at det er en meget flad organisation. Og det gør, at man bruger ikke så meget titler herude, og det gør det lidt nemmere i hverdagen, at vi bare alle sammen er i samme virksomhed, og vi skal samme retning. Jeg værdsætter de forskellige opgaver og de forskellige emner, man får lov til at berøre her hos CB Svendsen. Jeg værdsætter, at det er et lille firma, fordi jeg synes, det er dejligt og trygt. Og når jeg står ud og bader om morgenen, så glæder jeg mig til at komme på arbejde. Jeg synes, vi har det super sjovt. Der er mange udfordringer, og de største udfordringer, det er så mine kollegaer. Sådan er det, og så kommer arbejde bagefter. Jeg har verdens bedste kollegaer. Jeg er rigtig glad for at være.